Det er kun midt på formiddagen, når fars bil høres igen i indkørslen. Clara og Lauke er ved at pynte juletræet. Mor har en afspaceringsdag og koger kleiner, og på loftet sidder nisserne og lytter. Hvad nu det, spørger mor, går ud for at se. Frederik, skat, er der noget galt? Næh, tværtimod, siger far, og fortæller, hvordan chefen kaldte alle medarbejderne sammen til et morgenmøde. Han holdt en tale og overrakte alle en kuvert, som først måtte åbnes derhjemme. Sådan er Max Jules spilleregler, forklarer far, og derefter fik vi lov til at gå på juleferie. Hvad er der i den, spørger Clara. Værsgo og kig, og far giver hende kuverten og indrømmer straks, at han kom til at smugkigge. Men det gør ikke overraskelsen dårligere. Det ligner jo en regning. Clara er tydeligt skuffet og giver papiret til mor. Mor stirrer på det, åbner munden, men der kommer ikke en lyd ud. Hun kigger på papiret, og hun kigger hen til far, og så begynder hun at grine. Max Jules spilleregler, det er ren magi, tænker Lauke. Clara, siger mor, det her papir er en check, og der er rigtig mange penge på den. Så efter frokost, så tager vi ud og køber julegaver. Alle 4. På loftet smiler nissemor tilfreds.